Hey. Hallo, hej. Jeg bliver lidt til at snakke lidt med dig. Okay, fedt. Ja, mega. Lad mig høre. Jeg kommer fra Amnesty International. Okay. Kender du til os? Ja, jeg har hørt om det, ja. Du har hørt om det? Ja. Det er jo menneskerettigheder. Okay. Vi er verdens største menneskerettighedsorganisation. Okay. Det betyder, at vi kæmper for, at alle mennesker i verden, de skal behandles ordentligt. Det er sgu da ikke så godt. Er det ikke? Synes du det? At mennesker skal behandles Men ordentligt? det kommer sgu da an på, hvem der er. Ja, men altså, alle mennesker skal have rettigheder. Nå, ja, ikke alle. Ikke nok så? Nej, det synes jeg sgu ikke. Okay. Hvem synes du ikke skal have Jo, rettigheder? der er der en del, der ikke skal, tænker jeg. Altså, min kone for eksempel. Okay. Nå, Ja, men lad mig det høre. er op til dig. Ja, lige præcis. Altså, det vi arbejder for, det er sådan set bare, at der ikke er nogen, der skal behandles dårligere end andre, bare fordi de er noget andet. Okay, på hvilken måde tænker du? For eksempel, nu tænker jeg lidt på romaerne. De skal have tisk. Ja, det er der nemlig rigtig mange, der synes. Det synes jeg. Må jeg spørge, hvorfor? Ja, men det synes jeg, det skal de sgu. De er pisgrimme. De Ja, helt seriøst. Hvad så med grimme danskere? Skal de også have tæsk, eller hvad? Ja, det skal de måske. De skal bare måske spørge sig inden, tænker jeg. Hvorfor er det? Det synes jeg var. Nå, Synes du var? det var romaerne. Hvad skal vi så finde på? Ja. Romaerne er Europas største etniske minoritet. Okay, Der er 10 millioner af dem fordelt rundt omkring i Europa. det var sagt med mange. Det er nemlig rigtig mange, og de bliver udsat for rigtig ekstrem diskrimination. Ja, Det gør de virkelig. okay. Der er faktisk også forskellige lande i Europa, hvor romabørn bliver sat i separate klasser, Okay. frem for de etnisk rigtige børn. Okay. Og de her klasser, de bliver sat i, de er ment til mentalt tilbagestående. Så de mener, at bare fordi man er roma, så er man dummere end alle andre. Ja, men det passer jo egentlig også meget godt. Okay. Jeg kan høre, at vi nok ikke kommer til at blive enige. Nå, det ved jeg. Nej, men det skal vi det, tænker jeg. Jamen altså, det jeg gerne vil have, er egentlig bare noget hjælp til at få stoppet det her. Okay, men ja, det synes jeg, synes jeg så ikke. Okay. Hvad synes du så om, at folk bliver tortureret? Det er fedt. Okay. Hvad synes du om, at 10-årige piger bliver giftet væk til voldtægt og tæsk? Det er måske sådan lige på kanten, hvad man siger, på vippen, ikke? Ja. Det må gerne ikke ske. Ja, altså det kommer an på, hvor fræk hun er, måske. Det var hyggeligt at snakke med dig. I lige måde. Du må have en det fed godt. dag. Hej.